blev nokt. Ja, jeg kommer. Der er en, der står her ved, den slog mig ihjel. Hvordan spektator er dig, når det gør det her? Ej, jeg fik det et kill, og det er godt nok. Halløj alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit af Fortnite Flashback. Vi er nu nået til sæson 3 i afsnittene her, og tusind tak for alle jer, der liker og subscriber den her YouTube-kanal. Og jeg håber, I stadigvæk vil følge med i den her super sjove serie. Den er i hvert fald mega sjov at lave. Vi er nu nået som sagt til sæson 3. Sæson 3 er der faktisk ikke sket så meget i forhold til sæson 2. Der er kommet et enkelt nyt sted på mappet. Det tager vi lige om lidt. Der er kommet altså de har udviklet en lille smule på Battle Passet, og de har lavet lidt om på nogle af mekanikkerne, der er i selve gamet, altså noget af hvordan pistolerne skyder, og der er også kommet nogle nye guns og noget ting at sige i. Det er ikke sikkert, at vi får set så meget af det i den her video. Den her video bliver en kort video, hvor den viser et kort gameplay i sæson 3. Hoppen, som I kan se her, hvor man starter for at få samlet de her 100 mennesker, den har de også designet lidt om og lavet lidt pæner. De har sat nogle bygninger på, nogle container og noget mere buskads og noget. Så det er så småt begyndt at udvikle det og designe det, så det bliver lidt pænere at se på. Nu flyver vi over mappet, og jeg vil lige hurtigt gennemgå det nye map. Der er Junk Junction, Haunted Hills, Pleasant Park, Loot Lake, Anarchy Acres, Tomato Town, Wailing Woods, Lonely Lodge, Dusty Depot, Retail Row, Salty Springs, Tilted Tower, Shifty Shafts, Greasy Grove, Snobby Shores, og så er der kommet, så har vi Floss Factory hernede, og så er der kommet Lucky Landing, og vi har Fatal Fields og Moisty Mire. Lucky Landing er sådan et nyt sted, med noget kinesisk inspireret. Jeg vil komme ind herover. I det her game, der lander vi over omkring Haunted Hills. Der er også kommet nogle flere bjerge på mappet. Så tror jeg, der faktisk vi skal hoppe allerede nu. Jeg fastforder lige en lille smule her, det her gameplay her. Så vi prøver at se, om vi kan lande oven på bjerget her. Jeg prøver i hvert fald at se, om jeg kan lande op på bjerget. Fordi jeg har set, der er en kiste heroppe på bjerget. Man kommer faktisk hurtigt frem, hvis man trykker space, og så er hele tiden. Fordi så svæver man sådan lidt hurtigere, men man kommer længere ned. Og jeg tager den her lille bundehus her. Åbner kisten, der var en stor slurpy. Stor shield potion. Hvad fandt du deroppe? Der var en shield og en suppressed pistol. En suppressed SMG. Ja. Er der nogen herinde i huset? Der er ingenting. Og jeg begynder lidt at skyde efter dem, der er hernede i Haunted Hills. Ingenting. Haunted Hills er måske en af de ting, som jeg savner jeg lidt ved den her. Jeg havde godt nok 100 liv, nu har jeg mistet. I Fortnite. Jeg synes, det var et rimelig fedt sted, man kunne hoppe rundt og hygge sig, og så følger det lidt med i sådan et Halloween-tema. Så det kunne da være fedt, hvis de fik det ind i Halloween, omkring Halloween. Han er herovre et eller andet sted ved kirken. Jeg er klar med en gun, hvis han skyder på mig. Mm. Og jeg er klar med to guns. Jeg glider lige ned ad bjerget her, det er. Jeg tror, der er en rifle her, hvor jeg kan snøbe. Jeg finder en tactical shotgun. Og nu har jeg to guns.
er den samme. Den er desværre ikke med i den sæson Fortnite, som vi spiller nu her i 2020. Den der hedder sæson 5. Det der med at skifte våben lynhurtigt. Sådan at det lignede af, at nogen? Man havde den. Nej, jeg kan ikke se nogen, men jeg dropper lige den her. Jeg har ikke brug for to guns. Okay, der bliver bygget hæftigt lige fremme der. Okay, jeg kommer over til dig. For at hjælpe dig. Fordi jeg har en gun her. Jeg har nogle hurtigt skudne guns. Så machine gun er lidt... De er mest close range våben. Jeg er bare på vej over til dig. Hvad side flanker du? Du skal gå den anden vej, Anders. Skal jeg gå den her vej her? Eller så kan de se dig. Jeg flanker lige herover af. Eller? Okay. Jeg prøver at se, om jeg kan komme over og skyde dem herover. Har de da fået øje på dig? Det tror jeg. Den ene her, han står og looter kisten. Men jeg rammer ikke specielt godt med den her. Åh, jeg er blevet knocked. Ja, jeg kommer. Der er en, der står... Nej, den slog mig ihjel. Man kan se animationen, når man dør, den er også... Spektator af dig. Den er også anderledes, end den ser ud i dag. Fik da et kill, og det er godt nok. Ja, vi fik et kill, og det var også fint nok. Det var et okay game, faktisk. Det var du. Men endnu en gang, jeg vil sige tusind tak, fordi I ser med på de her videoer, og jeg håber, at I vil give dem et like, abonnere, prøve mine andre sociale medier, min Twitch-kanal, min YouTube, min Instagram, min TikTok. Og også min Twitter. Jeg har også en Discord, den linker jeg til nede i beskrivelsen, og den synes jeg, I skal prøve at join. Den er mega hyggelig. Vi ses. Tusind tak, fordi I så med. Hej hej.